Godmorgen igen. Nu er jeg ved at uploade min morgenvideo her. Jeg forsøger at få det der fugtige, meget fugtige og varme luft ud af min lejlighed. Men det er blevet lørdag nu. Jeg tænkte på, hvorfor jeg ikke lige hopper i bad og får mig en barbering. Det er nu vejret også skiftet og sådan noget. Jeg har taget et par rene shorts på. Hvis jeg lukker min tanker lidt ned her. Nej, det er lørdag nu, og jeg sov alt for sent. Det var klokken næsten to, da jeg slukkede min computer og sådan noget. Så lå jeg så lang tid, jeg ikke kunne sove. Så jeg skal lige logge på her. Jeg skal lige logge på min computer her. Og åbne en... åbne en ny window. En ny browser. Og åbne Netflix. Sådan der. Så jeg vil bare forsøge at se videre med det der. Men jeg tænkte på, det er lørdag dag. Jeg tænkte på, at vejret er slået om nu. Der er stadig sådan 25 grader. Men det bliver ikke sådan en varm dag, hvor bare solen koger ind. Tænk på, at jeg forsøger at lufte ud nu, så jeg lige kan få temperaturen ned en enkelt grad eller to. Så vil jeg lige hoppe i badet og få mig en barbering. Fordi så... er klar sådan til næste uge. Så er der medisterpølse og kartofler, brun sovs noget til i eftermiddag. Her. Jeg skal bare varmes op, og jeg har saftevand, jeg har cola og sådan noget. Så videre på den her. Klokken 9:30. Se, der er endnu mere Dracula. Vi gider ikke se mere det der varulve Dracula, halløj. Yes. Men jeg er nået sådan til slutningen af episode 3 her. Og det handler om noget andet noget nu. Der er noget, der dukket en varulv op, som påstår, det hedder Sasha, som påstår af hendes far. Og så er der nogle andre varulve fra Rusland, som er efter ham der, Sasha. Elena forsøger at overtale Jeremy til at blande sig blodfighten mellem Sasha og Roman. Ja, Sasha, det er så ham, der levede op i Yukon, op i Canada, langt ude i ødemarken, som skulle kunne dukke op, påstår hans far Roman. Den russiske alfahan, mens Nick forsøger at afkode Romans planer. Yes. Så det er nok det går ud på. Ham den russiske er kommet der, og de skal dræbe ham eller andet der. Jeg synes ikke, den er sindssygt spændende der, men nu ser jeg den altså færdig. Nu har jeg brugt rigtig mange dage på det. Hvis det har været sådan en serie der med 7-8 sæsoner, jamen, så kan det altså godt tage 2-3-4 uger, før man er færdig. Det tager altså lang tid, fordi... altså 8 sæsoner, 7 sæsoner eller sådan noget, det er altså 70 timer eller sådan noget. Det er mange timer. Og nu ser jeg den færdig her.